bytte... Kan I ikke alle sammen huske, dengang vi gik i folkeskole? Dengang vi var lille. Sådan, har I hørt? Louise over fra 3.B, hun har lige fået det der helt nye nøgenbillede der. Den der, den der har 32 i mana, og sådan, den der med blodspræng derovre, og... okay, rolig nu, ikke? Det lyder som om, det er ikke engang løgn. Det er rigtig, Halmgren. Det lyder som om, man optaler det som fucking, som Pokémon-kort, eller et eller andet. Beyblade. Am I right? Yes. Hvad det hedder, Lad være med at blande dig, når de voksne snakker om noget, som du ikke har forstand på, Jackson. Ja, det. Gå ind på dit værelse og læs Fies nye bog. Gå ind på dit værelse og læs Fies nye bog. Så kan du komme ud. Det kan vi alle sammen lære noget af. Det synes jeg også, vi burde gøre. Jeg tror, Papa Kobia, han har... han er måske... Jeg tror ikke, han er manden, der er fan af mange. Men jeg vil sige... Ud af dømme for den her video, så lyder det som om, han er kæmpestor fan af Når du har Fie Laursen. hvad det er, hun skriver om. Det med hamser og nøgenbilleder, der kan jeg jo lige sige, at jeg har fået materiale fra voksne mænd. Han har fået masser af nøgenbilleder selv. Papa Kobia, han elsker at bytte nøgenbilleder. Især med hamser og nøgenbilleder. Gå ind på dit værelse og læs Fies nye. Der kan jeg jo lige sige, at jeg har fået materiale fra voksne mænd. Han elsker at bytte nøgenbilleder med voksne mænd. Okay, interessant. Vi lærer noget nyt hele tiden. Jeg er stadig kæmpe fan. Pikbilleder og så videre. Måden Hamza han arbejder på, det er, at han i de her lidergrupper, der er på Facebook, der... Øjeblik, guys. Lidergruppe. Jeg er forvirret. Lidergrupper. Han lyver jo. Jeg er skuffet. Jeg synes, det er noget lort. Jeg havde håbet på, at det rent faktisk var noget, der hed Lydergrupper. Nå, ja, okay. Og så spiller han op til en eller anden, og så... Skal jeg prøve at lave Papa Kobias stemme? Det kan jeg jo ikke. Det er umuligt. Og chatte privat, og han sender nogle billeder af en eller anden pige nøgen, og så opfordrer han til at sende, altså manden, offeret, til at sende nogle billeder af hans pik. Og når det så sket, så går der et stykke tid, så begynder der en afpresning, hvor Hamza han lader som om, at han har fundet de her billeder i en eller anden gruppe, og så agerer han som mellemmand og siger, at de forlanger. Jeg vil lige på en ting, jeg har fuldstændig mistet, hvad det er, Papa Kobia snakker om, fordi at jeg simpelthen ikke kan tage det seriøst. Du skal være oppe i årene igennem en del pakker prins. Det tror jeg på. Hvad... det må der... Er der ikke en... hvad det hedder... er der ikke en... Ej, prøv nu at kigge min... min fucking history på Google nu er bare sådan der. Papa Kobias lidergruppe af Julia Kobias far. Papa Kobia starter kit. Er der ikke nogen, der vil være sød og give mig, eller gøre mig en tjeneste? Lige nu. Den første, der opretter Papa Kobias starter kit, det er, vi snakker, som hvad det hedder, Pal siger, to kartoner Prins Light, eller nej, rød prins selvfølgelig. 2 pakker rød prins, og 25 flasker rødvin, og hvad det hedder, 1,5 ton Tuborg Classic, eller Slots. Hvad tror I, han drikker? Hvad tror vi egentlig, Papa? Jeg tror, han drikker Tuborg. Han er en rigtig mand. 3.000 for at få fjernet billederne.
den her sag, den er meget dybere og meget mere alvorlig, end nogen havde forestillet sig. Julia, hun anede overhovedet ikke, hvad det var, at hun fik hul på her. Det er rigtig halvgren. I kan droppe alle jeres beskyldninger om, at Julia hun har gjort det her for pengenes skyld. Det var, hvad skal vi sige, det var både held og uheld, at hun faldt over det her, og den her sag, den har simpelthen dimensioner, som hun ikke havde nogen som helst mulighed for at forestille sig. Tingene eksploderede dengang, at Fie gik ind og skrev på en af... Altså, jeg gider ikke se 25 minutter, der lort. Hvad sker der nu? Nogle ting, jeg kan... Og komme i gang og med at bevise alle de her anklager, I har rettet mod hende. Siden jeg... Ja, der er kun smidt 6 reklamer på videoen. Det er rigtigt. Kun 6 reklamer. Der vil jeg altså give Papa Kobia ret. Det er ikke sell-out. 6 reklamer på en video. Altså, hvis den er over 10 minutter, så har man lov til at proppe lige så mange reklamer på, man vil, uden at kunne kalde sig selv for sell-out. Det vil jeg bare lige pointere. Så ja, det synes jeg. Og jeg synes, det er fedt, at der er endnu en ny dramakanal i Danmark, som vi alle sammen kan gå ind og sutte lidt på. Altså Papa Kobia. Det kunne godt misforstås, taget ud af kontekst. Ja. Jeg har fået en masse beskyldninger omkring, at jeg har fusket med... Hvad sker der, Nikolaj? Velkommen til mig. Jeg har modtaget af børn og unge. Så vil jeg gerne vise jer de samtaler, jeg har fået. Altså bare dømme ud fra, hvem hun følger på sin Instagram. Altså, hvem fanden er det der? Og så følger hun Irina, det diva. Come on. Lad være med at komme og sige til mig, at hun ikke prøver for hårdt på at være sådan drama, reality, sutter. Jeg synes det på ingen måde i orden, at folk beskylder mig for nogle ting, jeg ikke har gjort. Så i dag... Hvis du lukker øjnene, så bliver det den vildeste podcast. Se, det er bare Instagram. Og så går jeg hen på min Instagram Direct, og så skal vi lige scroll. Skal vi lige hide alle... ret langt ned her. Og vi skal kigge på et par Instagram-profiler, så I derude kan forstå, hvad jeg har været igennem, og hvordan det har været at være mig. Jeg har været igennem, og hvordan det har været at være mig. Jeg har ondt af hende. Det lyder altså virkelig som om, det har været hårdt at være hende. Det vil jeg sige. Der er så mange, der har skrevet. Der er 3 profiler, så mange, der har skrevet til mig. Jeg er bare... Oh my god, der er så mange, der har skrevet til mig. Jeg er bare så ondt af dig. Det er bare så hårdt for dig, Julie Kobær. Og skal vi kigge på en... skal vi kigge på en 11-årig dreng, som har kontaktet mig, og det er nogle af de profiler, som der har, eller nogle af dem, der har kontaktet mig, som har åbnet mine øjne for, at der er noget galt. Jeg troede lige, jeg så videoen selv, så jeg prøvede at spole fremad. Det er real, det her, dude. Jeg har prøvet at skrive til hende, for at komme i kontakt med hende, men det kan jeg ikke. Men jeg vil bare gerne... Ærligt, jeg tror, jeg har dannet et filter, for jeg har ikke hørt et eneste ord af, hvad hun har sagt. Det kan jeg ikke vise på min Twitch, det her, så bliver jeg bandet. Men I kan godt se, der er et eller andet hernede med noget hamsapatter. Det gider vi altså ikke at se. Nu. Hvornår kommer han igen? Sådan. Vi er ikke gået ind på Papa Kobia for at se på Julia Kobia. Det nægter jeg. Sådan der. Så har vi det er endelig. Tak skal du have. Fie, som Hamza er bange for. Ja. Gå ind på bloggen, og I er velkommen til at kommentere. Hvis der er noget fornuftigt, så bliver det sluppet igennem. Ja. I kan også... Det vil sige, det som Papa Kobia prøver at sige her på meget voksen sprog, det er, at hvis I kommenterer, at I enten har læst Fie Lausens bog, eller at I synes, det er skidesynd for Julia, at hun har det så hårdt, og hun får angstanfald, og folk skriver, at de holder med hende, og at hun ikke får lige så mange views mere, og at hun får dislikes. Altså, jeg kan næsten ikke nævne tingene uden at få kvalme, men det må være så hårdt. Dislikes. Er I klar over, hvor ondt det gør på en person, når man får dislikes?
Det er internettet, det her, guys. Helt ærligt. Lad være med at dislike folk på internettet. Hvad det hedder... nej. Det, som Julia Kobær prøver at sige, eller far Kobær prøver at sige, det er, at jeg lukker kun kritik igennem, som hjælper min sag. Fuldstændig ligesom Fie Laursen i øvrigt. Hvad det hedder, så det har de jo alle sammen til fælles, alle de her drama, trippers, det er, at jeg ved, okay, hvad fuck er det, jeg prøver at sige? De har en helt forkert syn, de har sådan en helt vrangforestilling af, hvordan verden hænger sammen, og det har selvfølgelig ikke noget med Papa KB at gøre. Det er jo han er jo en fantastisk far, det må man sige. Det er utroligt. Det må ikke være Papa KB's gener, Julia har fået. Det må jo komme et andet sted fra, fordi den her mand, han er jo som skåret direkte ud af hvad kan vi sige? Ja, han er elsker Papa KB. Det må jeg sige. Nå, i hvert fald, nu har vi set den her,